Jamen, jeg hedder Mette Sofie Havlrik, og jeg er leder her på Hundested Plejecenter, som I kan se ligger smukt ned til Isefjord, og som er et helt fantastisk sted at være. Jamen, Hundested Plejecenter består af tre områder, som er dels nogle midlertidige pladser for borgere, som har været indlagt på hospital og har brug for noget afklaring. Så har vi et stort plejeboligområde, og så har vi kommunens særlige område for mennesker med demens. Så vi har ligesom tre specialer og favner ligesom det i et hus. Det, der gør vores hus mere fantastisk end gennemsnittet, det er, at vi har nogle helt fantastiske medarbejdere og en helt fantastisk ledergruppe, som er fuld af idéer og som altid har fokus på livsglæde. Livsglæde for vores beboere og vores borgere, som jo er vores kerneopgave, men også livsglæde i forhold til det at have en god arbejdsplads, hvor tingene spiller, og vi hjælper hinanden, og vi har fokus på opgaven, og vi har altid plads til et godt grin undervejs. Jamen altså, om 3 år, så har vi, altså vi har en helt klar vision, og om 3 år, så er vi der, at når nogen sidder i Hundested og tænker, hvad skal vi finde på at lave i dag, så kommer svaret lige med det samme til dem. Vi skal ned på Hundested Plejecenter, for det er der, tingene sker. Jamen altså, jeg er super taknemmelig for at være kommet her som relativt ny leder. Jeg har været her i 1,5 år. Og så møde en gruppe medarbejdere med så kæmpestor dedikation og omsorg for de mennesker, som de jo er hverdagsfamilie for. Det er en kæmpe gave at få lov til at være sammen med dem hver evig eneste dag. Altså, hvis der er andre, der sidder og tænker, skal jeg gøre det, så er svaret helt simpelt ja. Og man skal bare kaste sig ud i det, og man skal have altså udvise tillid, tro på den gode intention hos alle de skønne mennesker, der omringer en hver dag, og slippe fantasien løs og lade folk komme til med alle de gode idéer, de har. Og på den måde, så får vi et hus, og det kan andre også få, som sprudler af idéer og livsglæde, og beboerne, de stråler og er virkelig glade og tilfredse og byder også ind med idéer, så det er fantastisk. Altså det bedste, jeg har fået ud af det, det er i virkeligheden, og det lyder lidt corny, men altså det er nærmest, jeg er nærmest blevet nyforelsket i mit arbejde. Altså jeg havde ikke forestillet mig at kunne få et arbejde, som er så meningsfyldt, og hvor at der er så stor mulighed for at påvirke livet for alle de mennesker, som er her hver dag i en positiv retning, og at have en flok, som følger med og spiller med, det er simpelthen en gave.